Den næste opgave, det er beregn h. Og det kan vi egentlig gøre ved at indsætte i formlen direkte. Så h lige med en halv, og så 9,82 for tyngdeaccelerationen, som vi kender. Og så var det 6 sekunder delt med 2. Og så den her størrelse i anden. Taster man alt det ind, så får man en værdi på, jeg tror det var 44 eller noget af den stil. Men det kan vi jo lige prøve af. Så h er lige med en halv g. Sådan der. Det er i hvert fald udtryk for h. Den her matematik kan vælge lige at skrive lidt om på den. Men så kan jeg så indsætte de værdier, vi har målt med g. Det er noget, vi egentlig bare antager. Det er ikke noget, der er angivet i opgaven. Og så en t-værdi på det her. Så får vi en højde på 44,19 meter. Som så er den ene del af det her resultat. Men der er en usikkerhed på den her tidsbestemmelse. Og det kan vi så gå ind og vurdere på forskellige vis. Den pæne måde at gøre det på, det er at tænke på h som en funktion af t. Og så at lave en taleudvikling af h omkring det tidspunkt, vi har målt, altså omkring t lige 6 sekunder. Vi skal lave en taleudvikling omkring t lige 6 sekunder, og den kommer så til at se ud på den her måde. Så det polynomie, vi laver, kommer til at lave lige t0 her. Der skal vi have h af t0 plus, og så den afledte med hensyn til tiden, af funktionen til t0, og så gange med forskellen mellem referencepunktet og så det nye punkt, vi skal estimere den på. Og regner vi det her ud, så har vi den første værdi, der står her. Plus, og så skal vi have bestemt den afledte. Det kan vi jo gøre ved at sige h-mærke. Er lige med, vi har en halv gang g, det afhænger ikke rigtig af tiden. Og så har vi den her en halv t i anden. Når vi differentierer i anden, så kommer der to tal ned foran, og så mangler vi at differentiere det, der står inde i. Og det bliver egentlig bare en faktor, en halv her. Så det gør ikke den store forskel. De her to går ud med hinanden. Og vi ender så med g gange t delt med 2. Så den her størrelse, det er cirka 10 gange tidspunktet til 6 sekunder. Så det er omkring 60, så det er sådan størrelsesorden 30 gange med den her t minus t0. Og det, der står tilbage her, det er så det der udtryk for vores usikkerhed. Så hvis jeg indsætter min usikkerhed her, så får jeg et bud på, jamen, hvad er sikkerheden på min måling. Og så ender jeg med at have et udtryk, der ser sådan her ud. Plus minus, og så min måling på 0,2. Og så gange den her størrelse på, hvad var det, 30. 0,2 sekunder, det var usikkerheden, og den her, det er så 30 meter per sekund. Og så kan jeg ellers bare gange det hele sammen.
Så kan jeg se, at jeg har lavet en eller anden regnefejl hernede. Garanteret ikke glemt at dele med et eller andet. Jeg laver lige funktionen direkte. Så h er en funktion af t, som ser sådan her ud. En halv g t delt med 2. Og så er den. Jeg kan også vælge at omskrive den her, sådan jeg tager den her faktor en halv ud. Fordi så ender jeg med 1 over 8. Og så har jeg g. Og så når jeg differentierer den her, eller så har jeg t i anden. Og når jeg så differentierer den med hensyn til t, så har jeg 1 over 8 gange g, og så bliver den her til 2t. Så ender jeg med 1 over 4 gange g gange t. Og så kan jeg se, den værdi, jeg har fået heroppe med 30 meter per sekund, er helt forkert. Så den går jeg lige ind og sletter. I hvert fald gør ret meget utydeligt.